Hej, det er Daniel og Lukas. Vi har I Am Legend. For at vise dystopi. I'm Legend er en fremtidsfilm, som handler om, at en gruppe videnskabs- eller nogle forskere, de forsøger at opfinde en kur mod kræft. Men det giver bagslag, en epidemi starter, hvor noget galskab bryder ud, så mennesker bliver ramt af en sygdom, der gør dem zombieagtige og prøver at æde andre mennesker og sådan noget. Og hver gang at de her zombie-lignende nogen, de rører andre mennesker, så bliver de smittet. Men en lille procentdel af hele jordens befolkning er immun over for den her. Og så handler det om Will Smith her, som prøver at finde en kur mod den her galskab. Og filmen den slutter med, at hvad fanden er det nu? Jo, filmen den slutter med, at han finder en kur mod den her galskab, og at samfundet det bliver reddet. Men i forhold til vores dystopiske, eller vores grund til, at filmen er fremstillet dystopisk, så er det kun fordi det er Hollywood, at den skal ende sådan der. Det er en dystopi, fordi det er jorden er ved at gå under, da videnskaben er gået for vidt. De prøver sådan at finde kur mod kræften og tage Guds rolle i deres egne hænder, hvilket så ender med at gå galt, og det starter så en hel epidemi med, at mennesker bliver smittet med den her sygdom. Og det bare breder sig til hele befolkningen på jorden. Det er en varsel om fremtiden. Ja. Og ja, dystopi kommer af græsk og betyder dårligt sted. Dys, som betyder dårligt, og topos, som betyder sted. Ja, og det giver ligesom hvorfor, at det bliver et dårligt sted på grund af den her epidemi starter, og videnskaben den gik for vidt. Og som slut så har vi vores overvejelser med, at det ikke er helt en dystopi, fordi det ender godt. Men det er jo sådan en typisk fremstilling af Hollywood. Det skal altid ende godt alligevel. Ja, præcis. Så derfor så vælger vi at kalde det en dystopi, selvom den ender godt. Så selve historien og grundlaget for det er dystopi, men selve filmen er en fremstilling af Hollywood, og ender derfor lykkeligt.